Okay, jeg vil gerne gennemgå kosinusrelationer, hvor højden falder inden for trekanten. Så jeg vil starte med at tegne en trekant, som hedder A, B, C. Og i den her trekant, så hedder det selvfølgelig IT, og i den her trekant, der falder højden for A, inden for her, måske på D. Så får vi en linje her, som er x, og den her linje må så være A linje minus x. Godt. Så nu har vi fået to retvinklede trekanter, så dem kan jeg tage Pythagoras til. Så for den her trekant, der må det være A minus x Jan plus Nu vil jeg gå hjem og højde kæmpestraks. Jan vil lige med C. Og for den anden, den her, der må det være x Jan plus h Jan er lige med T. Sådan. Godt. Nu vil jeg så trække de to ligninger fra hinanden. Altså jeg vil trække den her ligning fra den der. Og når jeg gør det, så vil de to højder her gå med hinanden. Så der kommer sådan lige til at stå A minus x i anden minus x i anden er lige med c i anden minus b i anden. Sådan. For at have den her parentes, så bruger jeg anden kvadratsætning, hvor jeg så får kvadrater på det her led her, og det vil så gå ud med det x i anden herover. Så tilbage vil der så stå a i anden minus w dumt, som er 2 ax, og det er så lige med c i anden minus b i anden. Godt. Så vil jeg gerne have isoleret det her, og det gør jeg ved at lægge til på begge sider, og så trækker jeg det her fra på begge sider. Og nu skriver jeg det godt nok lidt mærkeligt. Jeg vil gerne have det her til at stå på venstre side stadigvæk. Så jeg skriver 2 af x, så er lige med a i anden plus b i anden plus c i anden. Sådan. Så har vi en udkant her, det er jo square x, den får vi ikke til at oplyse, altså bare sådan en lille side her. Men den kan vi så lave om, fordi man kan finde x ved at sige, eller man kan finde x ved at bruge cosinus formlen, fordi cosinus til c er lige med den hovedstikkende, altså x, og hypotenuse som b. Og vi kan så isolere x, som så er lige med cosinus til c gange med b. Godt, så kan vi sætte det her ind på x's plads derovre. Så der kommer til at stå 2a, og så erstatter vi det med det derovre, gange b gange cosinus til c er lige med a plus b minus c. Godt. Og jeg vil gerne have isoleret cosinus til c, så jeg dividerer med 2a b på begge sider. Så til sidst kommer der, der til at stå cosinus til c er lige med a plus b minus c over 2 a
Sådan. Og det er ellers beviset for god relation, hvor højden falder inden for